Velkommen til Væksthus Midtjylland og emit.dk. Du er nu på Danmarks største webshop for virksomheder med vækstambitioner. Hos os ligger det os på sinde at gøre det lettest muligt for dig, som ønsker vækst i din virksomhed, så jeg er helt sikker på, at du her vil finde et rigtig godt tilbud, som også passer dig. Hvert år hjælper vi mere end 1.000 virksomheder, og over 500 af dem får tilskud til at realisere deres vækstambitioner. Her på siden kan du orientere dig om vores mange tilbud, og har du spørgsmål, må du endelig sige til. Så har du ambitioner om vækst af en midtjysk virksomhed, eller kunne tænke dig at blive det, har vi også et godt tilbud til dig.